Tirsdag den 29. juli fejrede skole i 200 år, og organisationen Dance Worldwide i fællesskab skolens 200-års fødselsdag. På denne dag for 200 år siden underskrev kong Frederik den 6. en række skolelov, der gav alle danske børn ret og pligt til at modtage undervisning. Fejringen foregik på Ryslinge Højskole, hvor Dance Worldwide hvert år afholder sommerskole for danske børn bosiddende i udlandet. Her lærer de om dansk sprog, kultur og historie. Velkommen til alle sammen, til alle jer, der er med til at markere en utrolig vigtig begivenhed i Danmark. Det er jo simpelthen en historisk dag. Jeg synes, at det vigtige er, at vi alle sammen husker, at skolen er det mest fællesskabsbærende, vi har. Vores bedsteforældre har gået i skole, vores forældre, vi har gået i skole, vores børn går i skolen og får et fælles fundament, der giver dem lyst til at lære, forhåbentlig, til at ikke bare at ende med folkeskolen eller en fri grundskole, for det er jo alle skoler, vi fejrer, men at de får mod til og lyst til og dygtighed til at gennemføre en ungdomsuddannelse. Og det er jo det, vi skal bruge til at minde os hinanden om. Skolen skaber os, og vi skaber skolen. Vi er med til at forandre skolen, men vi er altså også dem, vi er, fordi vi præder den skole i en del af. I dag, tirsdag den 29. juli, er det som bekendt 200 år siden, at Frederik den 6. underskrev de skolelove, som gav alle danske børn ret til at gå i skole. Eller helt præcis, ret til at blive undervist, for vi har undervisningspligt, ikke skolepligt her i Danmark. I Danmark er det op til de lokale myndigheder inden for nogle rammer at fylde rammerne ud. Og sådan har det altid været. Og grunden til, at man gjorde det sådan, det var jo fordi, at da loven kom i 1814, der så det hele forfærdeligt ud. Men så fik man den idé, at hvis man nu forpligtede de lokale skatteborgere på det her projekt, så kunne det være, at det lykkedes. Og det var jo det, man gjorde. Man lagde det ud til kommunerne, det hed jo så sogne dengang, men det er lige meget, og sagde, ved I hvad venner, I laver skole. Vi holder øje med, at I gør det rigtigt, men I skal lave det. Så måtte de jo slæbe sten og bygge skoler, og derfor tog det også en krig, og det varede indtil 1958, før at skolegangen på landet og i byerne blev ens i dette land. Det er jo trods alt ikke ret lang tid siden. Oh, rubber, bum, bum, baby, I'm come, yeah. Du dør, når du hører, at jeg... Efter det officielle arrangement var der en 6 meter lang fødselsdagslagkage og koncert med reggae-stjernen Wafande, der har skrevet skolejubilæumssangen Tasken på ryggen. I skal synge så meget, hvem her. Okay, sing! Tasken er på ryggen. Yeah! Lad livet tage mig med, lad livet tage mig med, sådan! Sangen for mig handler om de gode tider i skolen, man har haft, og hvad man skal huske at få med, når det slutter. Alle os, der er gået ud af skolen, vi ved jo, at det er en kort fornøjelse i virkeligheden. Altså, det er lige pludselig, at det er slut, og så skiller man sig fra alle sine venner og det hele. Så den handler i det hele taget om at få det hele med, suge det til sig, som man kan få med på vejen i sit voksenliv. For mig var det hele sammenholdet, altså både med de gode lærere, jeg havde, og de venner, jeg havde, og ting efter skole. Jeg gik til aikido, jeg gik til basket. Der var simpelthen sådan endnu en familiefølelse ude fra hjemmet i virkeligheden. Ikke? Man glæder sig nærmest til at komme i skole nogle dage. Giv mig en smil, når du møder mig på din vej. Hey, for mig at være med i det her 200 års jubilæum, det er jo altså en ære, først og fremmest. Og jeg synes, man går lidt ind i historien i forhold til, hvad dansk skole har været fra start, altså i forhold til at synge og hvor meget det har betydet for skolen. Så synes jeg, det er en fantastisk ting at blive en del af. Sikker sig en gave for som med dejlig chokolade og kager til.